prutter du. Så prut den. Så prut alt, hvad du kan. Hallo, kan vi se noget skærm? Hvad fanden der er jeg lige billeder af videoen? Jeg siger jo så! Det er ikke nok. Ved du hvad jeg giver alt det der, Emil? Jeg sagsøger dig! Godt nytår. Hallo, kan du sgu højere op? Det kan ikke blive højere nu. Det kan det ikke! Det kan ikke blive højere nu. Det kan ikke blive højere nu. Hvad siger du? Hvad siger du? Lav lige en aftermovie. Kæft, der er kedelig gang i den her nede, mand. Kan du bare gå noget flag? Det jeg har ikke mere. Det kravler lige hernede. Det mener du ikke for mig. Stop det. Hvem er det, der har sådan en bold dernede? Stille og roligt kamera. Nej, det er godt. Optag film. Ja, tæt close her. Vi ser!